De fleste hundeejere, de saboterer deres egen træning med en af disse to fejl. Fejl nummer et. Hundeejeren har mere fokus på alt det, hunden den ikke skal og ikke må, i stedet for at motivere den til det, den rent faktisk må. Fejl nummer to. Du lytter til velmenende råd fra nær og fjern, men uden at have en helt konkret plan eller garanti for, at det overhovedet virker. Jeg er Christina. Jeg er Tanja. Jeg er Lea. Som stifter af HundeTV vil vi give dig en konkret strategi for din træning. Du får et trygt hundetræningssted med en lavpraktisk og positiv træningstilgang, der både er erfarings- og evidensbaseret. Med HundeTV hjælper vi bogstaveligt talt flere hundrede kursister og hundetrænere hver eneste dag. Med HundeTV er du garanteret positiv træning, der virker.